Jeg går ud fra, at der er folk, der har kigget i kalenderen og kan se, at vi skal spille lidt længere endnu. Selvfølgelig laver vi næste nummer, men inden vi gør det, så vil vi gerne ned og prøve at være med til en Ruben og Knud koncert. Det er ikke hver dag, man oplever det, specielt ikke at være med i Ruben og Knud. Så jeg vil gerne have lov til at introducere jer for fire friske fyre, som ligner os til en forvæsling, som nogle gange spiller som Ruben og Knud Jam. Tag godt imod dem, de kommer her, og så går vi herned. Halløj! Er I klar til gas? Har du lyd, mand? Så er lyd! Yeah! Og jeg er ligesom dig. Du hedder Tine, og du er ligesom mig. Fra første gang jeg så dig, kunne jeg se at det var os. Vi skulle gå den samme vej. Der skulle gå samme vej. Tine pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine pingvin, du er min. Tine pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine pingvin, du er min. Hvorfor kan du ikke se det? At vi er samme slags. Jeg har lavet spejler for dig, så kunne du se det straks. Men jeg har bare luffer, så du får aldrig set, at vi begge to er konger. Er konge, konge, pingviner. Tine, pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine, pingvin, du er min. Tine, pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine, pingvin, du er min. Altså, vi er begge konger. Vi er begge konger. Tine, pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine, pingvin, du er min. Tine, pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine, pingvin, du er min. Så er det jeres karnevaler. Det lyder jo pisse godt, men I kan godt gøre det lidt højere, ikke? Sådan. Tine pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine pingvin, du er min. Tine pingvin, du er min. Er jeg din pingvin? Tine pingvin, du er min. Tak skal I have. Tak skal I have. Hold kæft, nogle lucky bastards.